Det her er min hjemmelavet bog. That's a gun, altså en pistol, hvor du kan lade der, bare trække tilbage, og så og det samme kan du gøre her. Træk tilbage. Sådan der, og så bare give slip. Så kunne du bare gøre sådan her, og så lige slive den frem. Det her er så min riffel, som du også bare kan trække tilbage sådan her. Så åbner kammeret så. Og det her, det er min pistol. Også bare trækker tilbage. Det her er nogle af de slags patroner her. Og så selvfølgelig salonriflepatroner, som I kender, kaliber 22. Det er 5 mm. Nej, 7 mm. Løs krudt. Og de andre, det er salonriflepatroner.